Okay, nu skal vi have noget om spor og tomme pladser. Sidst der snakkede vi lidt om symboler og åbne og lukkede tekster, at faktatekster er mere lukkede, og at fiktionstekster er mere åbne over for fortolkning. Og det kom blandt andet af, at de symboler og de ord, man brugte, de pegede mere direkte i faktateksterne på ting, som var i virkeligheden, hvor fiktionstekster de peger sådan lidt mere i forskellige retninger. En anden måde at kigge på de her symboler på er ved at tale om tomme pladser og spor. Og for at vise dig, hvad jeg mener med det, så vil jeg lige bede dig om at kigge på det her billede. Det her billede, når du kigger på de sorte kasser, der er på billedet, så kan det måske være svært at give mening af. Men hvis jeg nu giver dig et spor mere, så kan det være, at det bliver tydeligere. Ved at sætte den her kasse rundt om, og måske endda ved at pege på de her tomme pladser, så vil du måske kunne se, at der står fly. Og hvis jeg nu fjerner kassen igen, så vil du opdage, at det faktisk er svært at lade være med at se ordet fly nu. Og det er fordi, at vi har allerede givet noget mening til de her tomme pladser. Så hvordan kan man overføre det her til en tekst? Jo, men tekster, de peger også på ting, især når de er åbne, så er der noget, som du som læser selv skal fylde ud. Der er nogle huller, nogle tomme pladser, hvor du fylder din betydning, din forestilling ind i. Og jeg vil lige vise dig et lille digt, som hedder Hun synger. Prøv at læse digtet her. Og når du så har læst det, så vil jeg bagefter vise dig nogle fodnoter, som hører med til digtet. Men først prøv at læse selve digtet. Jeg vil også læse det op. Kvinden, som står på broen over kløften og vinker til manden, lader til at have det godt. Og læg mærke til, at digtet hedder Hun synger. Her er der så nogle fodnoter, som er en del af digtet. Prøv at læse fodnoterne, og så læg mærke til, hvordan det ændrer betydningen. Her hjælper digteren, som hedder Hans Christian Bang, han hjælper os ved at putte nogle betydninger ind på de tomme pladser, som du ellers som læser selv udfylder. Så lad mig lige kort opsummere. Tomme pladser, det er altså de steder, vi selv fylder ud. Sporene, det er de ord, de symboler, som vi lægger ind i teksten, der gør, at det bliver nemmere for os at finde ud af, hvad er betydningen. Sådan at det bliver nemmere for os at fortolke. Som udgangspunkt er faktatekster, der er flere spor, der er de pladser, du selv skal fylde ud af mindre, sådan at de er nemmere at fortolke og forstå. Og de tomme pladser, jamen det er de tomrum, som er imellem det, der står, som du som læser selv fylder ind i, sådan at det giver en mening. Det var tomme ord om tomme pladser.